I Nissum Bredings nordlige vig, nær Limfjordens udmunding til Vesterhavet, ligger landsbyen Vestervig. Her ligger Nordens største landsbykirke, der har rødder helt tilbage til 1110. På kirkegården findes gravene over liden Kirsten og prins Boris. Ifølge legenden levede Kirsten og Boris i 1100-tallet, hvor de forelskede sig i hinanden, mens Kirstens halvbror, kong Valdemar den Store, nægtede at acceptere parets kærlighed og lod dem begge myrde. For at minde Kirsten og Boris, byder traditionen i Vestervig, at nygifte lægger blomster på graven.